Jeg hedder Karen. Jeg er ansat her på DGI's landskontor, hvor jeg er direktør for DGI Idræt og Motion. I DGI arbejder vi målrettet på at styrke idrætten og breddemotionen i Danmark. Sammen med de lokale foreninger udvikler vi aktiviteter og tilbud, der tager udgangspunkt i dine behov. Det gør vi, fordi vi tror på glæden ved idræt og styrken i foreningsfællesskabet. Vi vil i DGI have flere unge mennesker op af sofaen. Derfor søger vi en projektleder, der skal hjælpe os med at organisere og udvikle det her arbejde. Det er på fuld tid, og det er en projektleder, der skal arbejde sammen med vores 14 landsdelsforeninger for at fremme det her foreningsdannelse i e-sportsklubberne. Projektlederen vil meget kort komme til at arbejde med nogle nye startpakker til de foreninger, der skal i gang. Vi skal også være skarpe på de trænere, der står i e-sportsforeningerne. De skal være gode til at kunne skabe de her fællesskaber, men vi skal selvfølgelig også vide noget om alle de forskellige spil, man nu spiller, når man dyrker e-sport. Har du mod på at udvikle og organisere e-sport i Danmark? Er du tæt på e-sportsmiljøet og har et godt netværk ind i det, så er du måske vores nye kollega i DGI.